Men vi skal tale om tro i dag. Og hvad er tro? Hvordan får man tro? Og hvordan bruger du vores tro? Det er sådan helt grundlæggende. Det er troens ABC, kan man sige, eller det er fundamentet. Og det er vigtigt, at vi har et solidt fundament, så vi har noget at bygge videre på. Man kan også kalde det for hjørnestenen, for det binder jo det hele sammen. Vores tro, det er simpelthen bare grundlæggende for os. Men jeg starter lige et andet sted. I stedet tæller de her på et tidspunkt i Nye Testament, det er 72, der siger Gud, og så siger han til dem, helbred de syge i byen, og så siger til dem, at Guds rige er kommet nær. Guds rige er kommet nær. Det er lige her, lige det, hvor du er. Lige det, hvor Jan var den dag, hvornår det så var i går. Lige det, hvor han var, og derfor kunne de ting her ske. Det er ikke fordi Jan han er sød og flink, men han kan jo gøre det. Jeg kan ikke gøre det. Men fordi at Jesus han er i os, så kan der ske de her fantastiske ting. Guds rige er nær lige det, hvor du er. Og hvordan fungerer det så? Hvordan navigerer vi i det? Det er jo rigtig vigtigt at vide. Jamen, så må vi kigge på vores veje. Altså ikke min fysiske far, han er god nok, men vi kigger lidt højere op. Fordi Gud han talte, og så skete det. Han troede, han talte, og så stod vi op og så var der lys. Så var der dyr, så var der mennesker, ikke også? Han troede, han talte, og så skete det. Så vi må kigge på vores far. Han er vores far, ikke? Er han det? Vores himmelske far. Det vil sige, vi er jo på en eller anden måde kinderne, der har noget det samme der. Det kommer også lidt med på. Så det må vi have fat i. Gud han er ånd. Vi er skabt i hans billede, står der. Vi er ånd, sjæl og næme. Og netop i den rækkefølge. Det er vigtigt også at få på plads. Det er ikke dig, det er ikke det der stativ, eller hvad du vil kalde det her, krop, et eller andet. Dig, det er lidt mere indeni, eller det er mere indeni. Vi er ånd, men med sind, personlighed, sjæl, og vi bor i næme. Og når vi tager imod Jesus, så bliver vi genskabt til at ligne vores far, altså fra i ånden. Og Bibelen siger jo, at Gud, eller at Jesus han er Guds tolk, altså vores fars tolk, og en tolk, han oversætter, hvordan, hvad der nu bliver sagt. Så vi ser, hvad Jesus gør. Jesus han gjorde faktisk det samme som sin far. Jesus han troede, han talte til stormen, han talte til feberen, han talte til lige frem til døden. Og hvad skete der? Der skete det, ligesom der skete, når hans far talte, så kom de til at blive levende eller raske eller hvad det. Og vi skal leve ligesom Jesus. Vi skal gøre de samme gerninger, står der. Der står større. Jeg ved ikke, om vi kan gøre noget, der er større, men vi kan i hvert fald gøre det endnu mere, fordi vi er mange flere til at gøre. Der er mange flere mennesker, der kan bringe byen over hele, og Jesus var også begrænset til at være et sted på det tidspunkt. Vi skal gøre de samme gerninger. Det vil sige, leve som han levede. Sige som han sagde. Gør som han gjorde. Og der står i Markus 11, fra vers 23. Sandelig siger jeg, eller hør godt efter. Den, der siger til dette bjerg, og nu tænker du, bjerg, det behøver altså ikke være Schweiz eller Alperne, vel? Det kan også være et eller andet i dit liv, som ikke er foran dig. Den, der siger til det her bjerg, løft op og styrt dig i havet, og som ikke tvivler ned i Gubbesund, og som ikke tvivler i sit hjerte, men tror, at det, han siger, vil ske, for ham sker det. Der er ingen tvivl her, vel? Hvis du tror i dit hjerte, og siger det i din mund, så må det ske. Derfor siger jeg, og der står så, alt, hvad I beder og bønfælder om, det skal I tro, I har fået, og så får I det. Der er en vigtig kraft i at tro og tale i overensstemmelse med det, man tror. Tale det, Gud har sagt. Ikke bare, hvad du lige har lyst til at sige. Men tale det, Gud har sagt. Og tro, det kommer altså af Guds ord. Så hvis vi gerne vil have mere fat i det her, så er det mere for fat i ordet. Romerne 10:8 siger det sådan set også på en anden måde. Ordet er der nær i din mund og i dit hjerte. Hvis det er det, du har fyldt i hjertet, altså. Og det ord er troens ord, som vi prædiker. Så på den her måde vil vi sige, at ophavet eller udgangspunktet for troen, det er ordet. Og så må vi også igen kigge på Jesus. Hvordan var han? Han sagde aldrig noget, eller gjorde aldrig noget, uden først at have spurgt sin far. Så det vil sige, at han rendte ikke sådan rundt og fandt lidt på lidt af hvert selv, men han søgte til faderen, og så hørte han, hvad han sagde, og så kom han ned og sagde det. Eller han så, hvad han gjorde, og så kom han. Vi kan også få visioner, inspirationer, vi kan få drømme. Og på den måde kan vi også både se, hvad han gør, eller hvad han vil have til, og vi kan også høre, hvad han siger, og dermed at sige det, han gerne vil have til at sige. Så vi kan leve på samme måde. Det bør lige være, bare lige ved at forestille antennerne, ikke? De åndelige antenner, vores indre, med vores indre og indre øje. Og det er så det, vi skal gøre. Jeg er en disciple. Er du en disciple? Yes. Ja. En disciple, det er jo bare en, der følger efter. Eller bare, men det er en, der følger efter. Så hvad skal vi så gøre? Vi skal gøre det samme. Vi skal tale til bjergene. Vi skal tale til omstændighederne. Vi skal tale Guds ord ind. Jeg ved ikke, om vi har nævnt det flere gange, men vi ser også, at Jesus han blev prøvet i ørkenen. Han begyndte ikke at finde på alt muligt selv. Han sagde det, der stod skrevet. Han sagde det, der stod i Bibelen. Han sagde sit fars ord.
Og så måtte til sidst måtte fjenden forsvinde for en tid, i hvert fald for en tid. Så vil han komme og prøve igen, men han måtte forsvinde, det vi holder fast i. Fordi han tænkte Guds ord lige i hovedet på ham. Også selvom fjenden kommer og sagde noget, der var lige nærheden. Og det er det, der, derfor, det er vigtigt, at vi kender Guds ord. Fordi han kommer nemlig og prøver for dig til at tage noget, der er lige nærheden. Men det er ikke det, vi skal ikke have naboer, vi skal have lige på. Vi vil lige have fat i den rigtige sandhed i os. Og det gør vi kun ved at kende Guds ord. Og ikke ved at høre det i radioen eller hørt et eller andet sted. Jeg har hørt så mange sjovsigter på det her med, at man har hørt en eller anden kunst at synge, en eller anden sang at synge, og til sidst har man hørt så mange gange, som man tror, måske det lyder lidt trosagtigt, så måske var det Bibelen, og det var det så meget alligevel. Så det, jeg hørte jo egentlig sige Kurt Franklin, jeg ved ikke, det er en eller anden sanger. Så jeg vil sige, at Gilles citerede Kurt Franklin, i stedet for at citere Gud også, det er så lidt ærligt. Fordi det står ikke fast, når det først kommer til stykket, hvad han siger, men kun hvad Gud siger. Så hvad er tro? Det står i Hebræerbrevet 11:1. Tro, det er en fast tillid til det, der håbes på. Det er en overbevisning om det, der ikke ses. Tillid til, overbevisning om, til hvad? Til det, Gud har sagt. Når han har sagt det, så er det urokkeligt. Så står det fast. Han skifter aldrig mening. Jeg kan godt nogle gange skifte mening, måske hvis jeg op, det er ikke så heldigt, men det gør han ikke. Han har sagt det, så står det fast. Det er altid den samme kraft, og det vender ikke tilbage, uden at have gjort det eller andet. Det, altså han har sagt det, når det skal gøre, så kommer det også til at ske. Vi kan vælge det fra, men ellers så gør det bare lige nok, det han har sagt. Og det her, jeg kan lide troskapitlerne, hele Bibelen er selvfølgelig bygget på tro, men et af de stærkeste troskapitler, det er Hebræerne 11. Og der kan man sådan sige Hall of Fame, eller de her troshelte, som har gået før os. De er jo de første, men vi kan være de næste jo. I vores generation, i vores tid, men også i vores byer, i vores familier og ja, for os selv. Men du kan blive den næste troshelte, for Gud ønsker ikke, at det skal stoppe med dem, eller med Paulus og Peter og Johannes og hvad de hed. Han ønsker, at det skal fortsætte lige nøjagtigt, som det skete dengang. Og i den tid, de var i, så ønsker jeg, at vi skal være troshelte i den her tid. Jeg vil gerne være troshelte eller andre, men vi vil gerne fatte det, ikke også? Vi vil lære at leve og navigere i Guds rige. For det er det, det handler om. Det er her jo. Men vi vil gerne lære, hvordan virker vi det? Hvordan får vi fat i det hele? Ikke bare sådan lige et drøb her og der. Vi vil have det hele. Jeg står i Hebræerne 10:38. Mine retfærdige skal leve af tro. Så det kan vi altså komme til. Vi kan komme til at leve af tro. Vi behøver ikke være afhængige af fysiske omstændigheder. Vi kan være afhængige af, hvad Guds ord siger. Så vi ikke så meget tænker på lønsjekken hver måned, men vi tænker på, Gud, han er min forsørger. Gud har ham, der sørger for mig, selvom det ser svært ud. Eller med den måde. Og det ønsker vi. At leve, som han gerne vil have det. Det er i hvert fald min største lektie. Det er bare at leve, som han gerne vil have det. Find ud af, hvad han gerne vil, og så leve efter det. Bibelen tæller også om gode gerninger. Men uden tro, så er det umuligt at leve efter det, Gud har godt kunne tænke sig for os hver selv. Tro, det er fast tillid til det, der håbes på. Så håbet er også vigtigt. Vi kan ikke udlade håbet. Det må til, før det bliver til tro. Og det er ikke sådan en lykkehjulshåb, som jeg plejer at sige. Det er ikke sådan, at måske kunne det godt være, at det var da heldigt, ikke også? Det er ikke det, vi snakker om. Det er et begrundet håb. Guds ord er ikke sådan et håb, der bare sådan, måske, det kan godt være eller andet også. Guds ord, eller Guds slags håb, hvis man skal sige det sådan, det er meget begrundet. Der er noget at have fast i. Der er et anker ind i evigheden, står der også. Og det er grundet for vores tro. Hvis jeg nu havde min telefon i lommen, så er det substans, ikke? Den er der. Det kan jeg ikke løbe fra. Men den håber jeg ikke på. Men jeg håber på de ting, som Gud har sagt, som jeg endnu ikke kan se, men som han har lovet mig. Vi håber på det, vi ser med vores åndelige øjne. Det er jo det med at bede Gud om at give os visioner og tanker og inspiration. Og så håber vi på det. Så står vi fast på det. Nej, først så kommer vi til tro, så håber vi på det. Og så kommer vi til at se, det kommer til at ske igennem vores liv og i vores liv. Først håb. Og så kommer troen og giver det substans. Troen har det faktisk allerede. Så vi får fat i det her. Gud, han har det faktisk allerede til os. Troen tager det i side til, selvom vi ikke kan se det endnu. Det går godt, at du siger, jamen, jeg er stadig rundt i benene. Hvad er det, Guds ord siger? Han siger, at jeg er helbredt, så den holder jeg fast i. Troen har det allerede. Fjenden, han siger, du kan ikke, og du må ikke, og hvad vil jeg? For eksempel symptomer i kroppen, som det kan være en smerte. Han vil bare sige til dig, det bliver jo værre. Men troen hiver fast i den sandhed, der er langt større. Den, der siger, at jeg kender nu, at syge skal blive raske, ved hans tror, jeg er helbredt. Så den tager vi fat i. Den er større. Den, som jeg også siger, det er ligesom flyver, der bare overstyrer tyngdekraften. Ikke også? Opdriften, den overstyrer den anden tyngde, den anden lov. Og det gør den her tro, den lov også. Troen griber fat i det, vi ikke kan se nu.
og hiver det ind i den her fysiske verden. Eller man kan også sige det som Bibelen siger, at troen kalder på det, der ikke er til, så det bliver til. Og troen, for igen at sige det, den vokser ud af Guds ord. Troen kan man også sige, det er garantien for, det er forsikringen om, det er overbevisning om, at det vi har håbet, nu er det vores. Det er det andet, der bliver det tro. Vi bliver med at fylde det ind i hovedet, og vi bliver ved med at høre det, og vi bliver med at meditere og bede over det og tænke på det. Og lige pludselig så kan vi bare sige, yes, det er også mit det her. For jeg har nok hørt mig eller andre sige mange trosting her, og sige, nå, det ligger lidt fjern for mig. Men hvis du bliver ved med at sige til Gud, det er det, vi har fat i, så vil Helligånden og Guds ord, og det at du bliver med at søge ham og søge ind i det, så vil du opleve, hvordan lige pludselig dumper den duk, og så bliver det ligesom, hold op, det er jo mit det her. Så er det ikke sådan noget generelt, så er det blevet til dit. Og det er jo troens vej. Det er det, man bliver bevis for i dit hjerte. Det der, det er mit. Og derfor bliver vi med at holde fast i det samme løfter. Ved hans sår. Jeg har også tænkt i min læge, hvor jeg tænker, det er lige på vej. Jeg har fået det. Nu skal det bare manifesteres. Hvordan får vi tro? For det er jo ikke forberedt nogen få. Det er ikke sådan, at nogen, heller ikke sådan, at nogen får meget, nogen får lidt. Bibelen den siger faktisk, at vi alle sammen får et mål at tro. Jeg står i Romerne 12:3. I kraft af den nåde, jeg har fået, nåde til at sige det her, så siger jeg til hver eneste af jer, have ikke højere tanker om jer selv, end I bør have. Vi skal lige slappe lige lidt af, ikke også komme lige med ballon, ikke? Ha' ikke for høje tanker, men brug jeres forstand med omtanke, end hver efter det mål af tro, som Gud har givet ham. End hver efter det mål af tro, som Gud har givet ham. Og vi oplever nogle gange, når vi beder for folk, at de siger, jamen jeg kan ikke tro, eller jeg har ikke tro. Hvis du har taget imod Jesus, så har du modtro. Så er det kommet ind. Hvis du ikke har modtaget imod Jesus, så kan vi ikke tro, så er du faktisk fuldstændig ret. Vi kan ikke tro, så kan vi tænke over det, og hvad ved jeg har hørt om det. Og det kan begynde at arbejde i os, men vi kan ikke tro for den dag, vi har taget imod Jesus, så lukker mig for. Når du først har sagt, Jesus kom ind i mit liv, jeg tror, du er Guds søn. Jeg tror, du har levet som en menneske. At du er død, korsfæstet og opstanden. Jeg tror, du har taget alle mine synder og alle mine sygdomme. Du har taget nøglerne til døden. Eller hvordan det bør formulere det. Men det her, det er centrum. Så har du fået Jesus indenfor. Og så har du fået mål at tro. Så flytter han indenfor. Tro er i vores ånd. Det er en åndelig kraft. Det er ikke noget, vi kan gå og regne ud i øjeblikket. Vi kan ikke regne ud, han er langt større. Hans hjerne, den er til større vores. Jeg er ked af skuffet, hvis du troede, du var meget klog. Men sådan er det altså bare. Han er klog. Heldigvis er det ikke så vildt, så jeg kan regne ham helt ud også. Jeg kan tro på ham. Det kan jeg altid. I Markus 11:22, der står der, Jesus sagde til dem, tro på Gud, eller i den engelske oversættelse, der står der faktisk, have faith in God. På grundteksten, så står der egentlig, at man skal have Guds, eller man kan få Guds slags tro. Og det synes jeg er fantastisk. Ham, som skabte det hele her. At den tro, som skabte alt det, den kan jeg have, eller den har jeg altså imod Jesus. Og det er den, der tro, der kalder på det, ikke, det, der ikke er til, så det bliver til. Det var det, vi hørte før i Romerne 4:17. Den kalder på det, der ikke er til, så det bliver til. Og den tro har vi, så vi kalder os. Vi kalder på de ting, som vi ikke kan se med vores fysiske øjne nu, fordi Gud har lovet dem. Så kalder vi dem til, så bliver vi ved, så vi udholder, når vi er trofaste. Nogle gange så sker det sådan her, nogle gange så går der en tid, hvor vi står fast på det, Gud har sagt, og så vil vi komme til at se det ske. Hvis vi ikke slipper det, så slipper han det heller ikke. Så alle her har et mål at tro. Så nu siger vi ikke mere, at vi ikke har nogen tro. Jeg siger ikke, at vi kan bruge dem, vi kan så arbejde med, det kommer vi lidt mere ind på, men alle har et mål at tro. En rigtig vigtig definition, tror jeg, at vi får den her trosindsprøjt, når Jesus flytter ind. Fordi dels, hvis vi tror, vi skal gå rundt og mande os op til at modtage det her, så får vi altså fordømmelse og andre ubehagelige ting ind over vores liv. Vi kan ikke mande os op til at tage Guds løfter. Vi kan kun gøre det ved at tage det med tro. Og vi kan heller ikke regne ud, som lige sagde. Vi er nødt til at sige Helligånd, det her, det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne kunne se med dine øjne, med Guds øjne. Det vil jeg gerne have åbenbaret med Helligånd. Og så jeg ved ikke, hvor meget jeg skal komme ind på det, men det er også vigtigt at definere i forhold til med spædbørn og tro og dåb og frelse. Fordi kan et lille barn tro? Kan et lille barn tage imod det her? Det tror jeg ikke på. Vi tror, at der står i Bibelen, at man selv kommer til tro,
og man selv bliver døbt på sin tro. At man selv tager imod ham og selv begynder at følge efter ham. Jeg kan ikke gøre det for dig, du kan ikke gøre det for mig. Og det er derfor, at man kan sige, troen og små børn, den er vigtig, fordi det er også et spørgsmål om definition af tro. Hvornår man kan tro. Men man kommer ikke til at tro at få det vand i hovedet. Og det er, man må gøre, hvad man vil. Det er ikke mit problem, men man kommer ikke til at tro, at mig, der står og putter vand i hovedet på dig og siger, at jeg står i stedet for dig. Men den dag, du selv er vokset op til en modenhed, hvor du siger, Jesus, det der liv, jeg bare er fat i. Dig vil jeg bare er fat i. Og jeg må nogle af jer måske også søge, men jeg har oplevet så stærkt med begge mine børn, at de vil nået en vis modenhed. For jeg tror, så kan man tænke, hvad med folk, som er Christ-minded, som man kan sige, som aldrig nogensinde når til en modenhed, hvor de selv kan stille stilling til, Gud, han er fuld af noget. Jeg er sikker på, at de ryger lige i himlen sammen med de små børn. Men når du når til en vis modenhed, så må du selv tage stilling. Så kan du ikke bære sig din fars og mors tro med. Så må du gøre op med, vil jeg følge efter ham, eller vil jeg ikke følge efter ham. Og det er det, du kan blive dømt på. Døb på din tro på, at Jesus han er Guds søn. Det vil sige, at de små børn, det er vigtigt at sige. Det gjorde Jesus. Han elskede de små børn, selvom de andre siger, ej, det skal ikke forstyrre ham, de små børn. Han sagde, lad dem komme til mig, og så velsigne dem. Og det gør vi også. Små børn vil velsigne dem, give dem i Guds hænder og beder for dem. Barnet velsignes. Det viser han blandt andet i Markus 3:10-13. Det er så vigtigt at finde ud af, hvornår troens liv starter. Så vi lever et helt liv i en forført tankegang om, at vi er frelst og slet ikke er det. Det kan godt være, at det ligger lidt tungt i mit hjerte. Jeg synes, det er forfærdeligt. En ting er, at man ikke tror. Men hvis man tror, man er frelst og slet ikke er det, fordi man ikke har fået fat i troen, så er det dobbelt lavet, synes jeg. Det vil sige, at man kan sidde et lille liv og tro, man er på vej til himlen, og så er man på vej et andet sted hen. Det er altså det, der er opdaget. Så er det lidt sent. Så det er rigtig vigtigt, at vi hjælper folk til tro på Jesus, mens vi kan. Så vi ved, at vi skal tilbringe den sammen. Tænk, vi skal tilbringe evigheden sammen. Vi må hellere lære hinanden at kende nu, og jeg lærer at navigere lidt nu. Ja, sådan er det jo ved brødre og søstre. Den, der tror og bliver døbt af frelse, så synes Bibelen er ret rimelig klar. Ja til Jesus frelser, og dumme ser jeg det som en lydeshandling, det er en troshandling, og det er en bekræftelse for mig på, at jeg vil følge Jesus med hele mit liv. Alt, hvad jeg har, og alt, hvad jeg ejer, der vil jeg gå efter ham. Vi gør ham til ikke alene frelser, vi gør ham til herre i vores liv. Hvis man skal sige sådan en anden måde, så kan man sige, at dumme, det er ligesom sådan, eller troen, det er ligesom at komme til tro. Nej, at tage mod Jesus, det er ligesom at komme til tro. Det er ligesom forlovelse. Man bliver forelsket. Og så kommer ægteskabet bagefter. Og det er fordi, man ikke stadig elsker hinanden. Det bliver på en anden måde. Det bliver en aftale, det er en pagt, hvor man bare siger, det her er det, jeg vil med mit liv. Der bliver glæde og forpligtelser. Og sådan noget også. Men sådan er det, når man har valgt at sige, det her er det, jeg vil. At bruge sin tro, det er det sidste, jeg vil komme ind på. Hvis jeg nu køber en ny telefon eller en ny bil, så må jeg også lære at bruge den. Enten så er der nogen, der må vise mig det. Jeg er ikke så god til de her manualer der. Det er jo ellers bare teknologisk, men så er jeg lige på fat i pæt, så kan han altid gode sådan noget, eller jeg spiller. Enten så må man få nogen til at tænde det, eller så må man tage fat i den her. Det er som rigtig nogle tykke, nogen vil også få flere sprog. Det er ikke så sjovt at gå i gang med. Så må vi læse, sætte os ind i det i hvert fald. Og så må vi handle på det, vi har læst eller fået at vide. Ellers så ligger det bare her. Altså, hvad hjælper det, at jeg har en fin telefon, hvis jeg ikke kan bruge den? I starten, da jeg fik en MacBook, der var jeg bare super på den. Men efterhånden, som der var nogen, der viste mig, og jeg så selv handlede på det, så begyndte det at fungere for mig, og så er jeg så blevet rigtig glad for det. Så får jeg det fulde potentiale ud af den her telefon, hvis jeg lærer det, og begynder at handle efter det. Det potentiale, som allerede er der, den kan ligge mig, den kan have masser af muligheder, men hvis jeg ikke lærer at bruge den, så er den der bare. Så ligger den bare nede og går på mig og griner af mig. Men det kan også få fat i alt det, den kan. Og sådan er det med vores tro. Vi må lære at bruge vores tro. Det er ikke nok, at vi hører det og tror på det. Og sige, det tror jeg på. Vi må handle på det for os, så bliver det aktivt for os. Og så vil vi se, hvordan det også virker. Vi må stille den lys. Der er en rigtig fantastisk evangelist, som er død for så ikke så mange år siden, som hedder Warren Roberts, eller noget i retten. Og ham siges, at han bruger sin tro, ligesom en mekaniker bruger sit værktøj. Det er fantastisk. Sådan helt enkelt. Han tror bare på Gud. Når Gud har sagt det, jamen så handler han efter det. Og han så det så også ske i rigtig stor udstrækning. Og det er ikke, at det skal blive mekanisk. At man bare lærer nogle principper at handle efter. Men vi tror Gud. Vi tror Gud på det, han har sagt. Vi har tillid til det. Vi har en overbevisning om det, som jeg talte om før. At når han har sagt det, så ved vi også, at han er i stand til at gøre det. Og det næste, det er det, Jakobs brev siger.
Vær ordet større, ikke blot til søger, ellers bedrager I jer selv. Og så kan det godt være, jeg håber ikke, at der er nogen mand, men der er mange kristne, de får brede røve og store ører, hvis jeg må sige det sådan. Fordi de skider så meget ned og lytter til konferencer og møder og sådan noget, ikke også? Men det er jo ikke nok at høre. Vi skal jo handle på det. Det er jo ikke nok, at vi sidder og hører, fordi man kan blive ved med at gå til konferencer, og det er fantastisk, jeg kan godt lide det. Men jeg kan ikke gøre det hele tiden. Jeg skal hjem og have det til virkelig gennem mit liv. Nu har jeg lige været i USA og til forskellige møder, og det er fedt og fantastisk. Og jeg er blevet ladet op. Men nu skal jeg hjem og handle på det. Nu skal jeg se det ske det samme, som jeg har oplevet. Og det er rigtig vigtigt, at vi ikke bare hører, men vi handler på det. Så vi ikke får brede og store. Tro. Og hvad? Jeg kom bare med. Tro, det er meget praktisk. Det virker ved at handle. Ved at lytte og handle. Jeg kommer også til at tænke på tommerkirken. Jeg ved selvfølgelig godt, at når man handler på det, det er der nogen også, der har sagt til mig, og lært mig op, og blev med at sige til mig, aktivere og komme i gang med sådan noget. Men ligesom det gik igen for mig, da vi bad, jeg sagde det for, at vi bad for Britta. Det her med, at vi bad, og så skete der lidt, og så fik vi til at handle på det. Og lige pludselig så begyndte armen bare at virke, fordi vi fik hende til at handle på det, vi havde bedt om. Og det var stærkt vidnesbyrd for mig på det her, det er så vigtigt. Og vi har set, at vi skal gøre det altid, men vi beder, og så handler vi. Altså jeg siger, jeg vinder her, når vi står her og beder, for jeg vinder ikke altid, for ellers skal vi altid handle på det. Men det her med, at med det samme siger, jamen altså Gud har lagt, Guds kraft er forløst, vi har bedt, vi har gjort det over siger, men nu handler vi på det. Det er sådan, det kommer til at fungere endelig. Det er sådan, vi tager imod helbredelse eller på alle mulige andre områder i vores liv. Ordet tænder lyset ind i, siger Salme 119, og giver os åbenbaring, giver os indsigt. Og munden tænder det, og kroppen handler. Det kan godt være, at kroppen siger en ting, omstændighederne siger noget andet. Men hvis vi bliver i det her lys, som Gud ordet giver, det her lys, som kaster lys ind i ordet, og tager fat i det, tager fat i troen, så vil vi se, hvordan den åndelige virkelighed, den bryder gennem i den fysiske virkelighed. Altid, hvis vi holder fast i det. Det er blot to forskellige dimensioner. Den ene kan vi se, den anden kan vi ikke se, men den heroppe, den er altså først. Den åndelige dimension er heroppe, den er over livet, men den åndelige dimension, den er først. Så den kan vi gribe fat i og hive herind. Igen, Guds ord siger i Helbredt, bliv ved det. Hold fast i det. Vær udholdende, tålmodig. Og sige, jamen det kan jeg ikke, det gør ondt. Nu ved jeg, min mor er derhjemme, og hende skal vi også bede for. Hun bliver med ondt i benet. Men også det kan Helligånden give os kraft til. At stå imod, at holde ud og blive ved. For det kan vi ikke selv. Nogle gange så bliver det så overvældende, så man kan ikke selv se ud over det, man lige er i. Men så kan vi bede til Helligånden. Eller være sammen med nogen, som står sammen med en. Og kan man få udholdenhed, trofasthed, tålmodighed til at holde ud, til det bærer igen. Pas på din mund, pas på din tro. Og hvad for en sandhed vil vi holde fast i? Hvad for en sandhed vil vi bekende? Det vi føler eller ser, eller det vi tror? Det vi kan godt være, det lyder sådan, men det er vigtigt at gøre op af sig selv. Hvad er det for en sandhed, jeg må holde fast i? Den jeg lige kan se nu, eller den jeg tror på? Det Gud har sagt. Det er det, der bærer igennem. Og det er ikke fordi, jeg ikke selv ude har udfordringer i det. Men jeg ved bare, at det her vil have fat i det her, for der ligger en dimension af tro, som vi vil have fat i mere end det der. Mere end det Gud, han har, så det bruger ikke mere igennem det, han har for os. Og der er også noget med det her med at tro Gud. Det er bare som om, at når man tror Gud, så kommer han bare løbende imod os, når vi står fast på det. Og tro siger altid, hvad Guds ord siger. Alt uden for Guds ord, så er det tro i det. Vi er nye skabninger. Det gamle, det er forbi, og noget nyt er blevet til. Vi fisker ikke i den gamle sø. Vi har fået en ny begyndelse, og vi er ved at lære at leve i alt det, Gud har set for os. Og så begynder du at spille. Vi læser Guds ord. Vi underviser i Guds ord. Vi taler om det. Vi håber på det. Et begrundet håb. Og så vil vi opleve, hvordan troen rejser sig i vores hjerte. Og så får det substans.